Så har vi fået nogen på banen. Albanske superstjerne. Laver et skids med det samme. Jeg føler bare, skal du bare få en sådan, skal bare have en detalje. Bare prøv på ikke, det er meget nemt. Gode bevægelser. Bravo majstore, bravo majstore. Helt op. Så er klar. Bolden. Hvem er det bedste spiller fra Albanien? Lala. Kender du ham? Hvem? Lala? Nej. Jeg kender ikke engang nogen fra Albanien. Berisha. Med Emil. Hvor det godt arbejde det der af den albanske superstjerne. Er der flere kampe? Nej. Skal vi have en overtræk? Nej, vi skal hjem, Lars. Ja. Nå, lad os køre, mand. Giv lige i bolden. For en. Må jeg se? Så skal du.